Vi skal døbe et handskerumsskærm, som blev malet sort. Den skal døbes i flydende karbon, som vi har liggende hernede under. Så det er det, vi vil gå i gang med. Så har vi vores land her, hvor der skal være 25 grader. Og vores activator, som består af en meget stærk syre, og til det skal vi bruge beskyttelse. Den går simpelthen ind og opløser carbonet og får den til at binde til objekter, som i dag er handskerumsskærmen. Vi starter med at gøre carbon klar. Jeg starter med at klippe nogle revner, så det kan udvide sig. Så det ikke klumper. Der er alle 4 hjørner. Nå, så tager jeg det over i vandet. Vi skal så lade den rigtige side op, og så den rigtige side kommer til at være nedad. Og så skal man passe meget på, at der ikke kommer luft ind under. Hvis der kommer luft ind under, så går det helt i stykker og helt i snøret. Det er meget vigtigt, at det ligger meget lige og ikke ligger kunder og kolde. Der, så skal der gå et minut. Det kan vi tage tid på. Ja. Hvis man banker forsigtigt på det, så kan man mærke, og man kan se, at der er nogle luftbobler, man kan sætte ud. Jeg ser meget til, at vi måske lige lidt her, måske. Men der er måske ikke noget. Hvor langt er der gået nu? Der er 10 sekunder tilbage. Hvad? 10 sekunder. Okay. Nu. Vi tager styre og stryger. Det er meget vigtigt, at man får vaske og kolder, når man putter det der. Kan man se, at det begynder at gå i stille og roligt i opløsning. Så er det vores objekt. Så stiller vi sådan meget forsigtigt ned. Og så er det simpelthen blevet carbonbelagt.